Mange. Der er omkring 20, tror jeg. Jeg missede fuldstændig. Jeg ved ikke, hvad jeg skal ikke over på casinotaget. Jeg løber hoppe ud på casinotaget. Farvel. Lad os prøve at se, om vi kan løbe ind i stedet for at løbe ind i stueetagen. Ja. Gå, Tom. Gå. Ja, vi er alle tre ind i stuen nu. Jeg lukker der. Der er sindssygt mange overfælde tag der. Der er en mænd. Jeg har aldrig tænkt et eller andet. Ja, det ved jeg ikke. Jeg har ikke fået nogen gun. Kom så. Kom nok. Som en rigger. Ej, nu får du også den samme behandling, Frederik. Lige